Velkommen til Østerbro. Sådan som københavnerne selv foretrækker deres by. Det kan måske være lidt svært at genkende bydelen, men her er Østerbrogade gravet ned og lagt under glas, så gennemkørende trafik føres under gadeplan. Og her er gangbroer, cykelstier og grønne områder fordelt i højden. Bydelen er fuldstændig ændret. Ændret af københavnerne selv. Københavnere, som fik muligheden for at bestemme, hvordan de synes Østerbro ideelt skal se ud. Østerbros transformation til en ideel bydel begynder lørdag den 10. april 2010 i Experimentariums udviklingsafdeling. Projektansvarlige guider deltagerne, som alle er københavnere, igennem processen. Efter en brainstorm er der enighed om at forsøge at lave 3 bud på ideelle bydele ud fra temaerne diversitet. For mig der betyder diversitet, at der skal være plads til alle typer, og specielt dem, som der falder udenfor. Relationer. Tager man for eksempel Nørrebro, Frederiksberg, hvor man med få meters afstand har 2 fuldstændig forskellige bydele, der måske mange gange ikke snakker sammen, men hvis man kan lave noget på kryds og tværs, så der bliver skabt nogle relationer. Og tredje tema er iscenesættelse. Man skal have en mulighed for at give noget af sig selv til byrummet. I kraft af at ændre byrummet. Nu er jeg her, så nu er byrummet sådan her. Det tror jeg kunne være enormt stærkt. Delt i 3 grupper udarbejder københavnerne hurtigt deres bud på et ideelt Østerbro. Gruppen Relationer vil forsøge at bringe byens forskellige kvarterer bedre sammen end i dag. Målet er at skabe større tryghed og give plads til alle beboernes forskelligheder. Vi vil gerne nedbryde strukturen i byen for lige netop at lave noget diversitet i bygningerne i forhold til, at forskellige mennesker kan mødes, og det har vi prøvet at symbolisere i, man bor i 1 klods, eller man bor i 10 klodser, sådan lidt, man taler samme sprog, fordi man har det samme udgangspunkt i den her klods. Gruppen Diversitets første bud på et Østerbro præget af forskelligartighed ser sådan her ud. Byen skal kunne rumme for så mange forskellige ting. Vi har prøvet at konkretisere det ved at lave broer fra de forskellige huse. Og det kunne være gangstier for eksempel, græsbeklædte. Vi nåede så ikke lige at lægge græs herover, men her kunne være et område til husdyrhold, hvor vi kunne have får, der gik og græsser. Det her kunne være nogle små lukkede rum, hvor man kunne gå fra det ene til det andet, som går fra tagene ned. Men i virkeligheden prøve at få byen til at rumme rigtig mange forskelligheder. Så har vi forsøgt at gå ud fra noget, der ligner de her karrierer, og så prøve at dekonstruere dem i stedet for. Så vi har prøvet bare at skære vildt og volde lidt ind i dem. Så det er sådan noget med at gå fra det lukkede rum, som vi har, og så åbne det op ved at skære ind i det, sige, at her der er folk velkommen til at komme ind i vores gård. En ting, vi ikke rigtig har nået at folde ud her, det er, at vi siger, at altså, mennesker bevæger sig altid nede i en by. Det vil vi gerne gøre op med. Det er derfor, vi begyndte at lave de her gangveje heroppe. Og vi siger, hvorfor skal byens transportvejsrum ikke flyttes herop? Så vi har et transportlag heroppe, hvor man kan gå og cykle. Der kommer man op og får noget luft, der er horisont. Man kan se så langt som øjet rækker. I løbet af dagen udvikles projekterne yderligere. Under tidspres bliver 3 meget anderledes forslag til et ideelt byrum til. Vi har flyttet haverne herop. Vi har også haver nede. Vi har nedbrudt veje, fjernet asfalt, så det er blevet til gangstier i stedet for. Vi har skåret huse over for at tilføre dem noget nyt. Vi snakkede om at få det til at hænge sammen som én organisme, en blæksprutte eller en amøbe-ting, som breder sig ud. Man må godt fare vild her, fordi det åbner for, at man får mødt nogle mennesker, man ellers ikke ville møde. Og så kan de vise en vej, og så lærer man hinanden at kende. Man skal have lov til at tage nogle rum og sige, det er det, man laver her, så længe at de andre bare kan se, hvad der foregår. Så herover der har vi det vilde lag. Vi har de røde ting, der er rundt omkring, det dyr. Det blå, det er vand, så vi har en kæmpe stor bassin heroppe. Vi så også arbejde lidt ned i jorden, i undergrunden. Der skal være noget byrum, som ikke bliver friseret, som bare får lov til at være, som det er. Nogle vil kalde det forfald, andre vil kalde det udvikling. Til sidst skal de 3 forslag slås sammen.
3 idéer skal blive til et projekt. Vi får lov til at sætte til jul. Grupperne kannibaliserer hinandens modeller, og efter mindre end en time er resultatet klar. Østerbro som ideel bydel. Mere gennemsigtighed, flere valgmuligheder, trafikanter skilt ad, adgang til flere arealer og mange niveauer i byen, grønt og dyr ind mellem brostenene. Det er blot nogle få af de mange bud på det ideelle Østerbro. Projektet er EU-finansieret, og ligesom Østerbro er Lissabon i Portugal, Trento i Italien og Jerusalem i Israel bygget om. Her i udstillingen kan du se resultaterne.